Jeg hedder Lars Hillerup, arbejder her på Naturskolen og har gjort det faktisk siden 1987. Naturskolen er startet i 1982 af Kurt Savé, og jeg var så heldig at komme under hans vinger der i tilbage i 80'erne. Og det er mit fuldtidsjob, og som vi nok har fornemt, et dejligt job. Det spurgte du selv til, det var bare noget. Jamen, vores naboer fiskede, og derfor så. Jeg var tit med dem, altså. Det var sådan en lokal kystfiskerkultur, kan man sige. Altså, ja. De fiskede med ruser tæt på, hvor de boede, ikke? Det meste år i hvert fald. Så var en af naboerne fiskede ganske vist også med kutter noget over. Om vinter, i vinterhalvår havde de en kutter, som de sejlede længere væk med, men det var stadigvæk kun dagture. De var ikke ude at overnatte. Der er ikke nogen rødspæt, så vi lige kunne se. Så. Nej, det var der sidste af de rimelige. Ja, der var det ikke det? Ja. Der er mere kul på dem her end sidst, der var de så tynde. Ja, den der tynde. Ja. Den her, den er heller ikke for god også, den her. Ja. Smager, hvordan smager... Ising. Ja. Så flår den, men skal jeg prøve at se, om jeg kan flå den her? Gør du det? God dag. Og så tager du vidt der. Ja, på en eller anden måde. Det er svært at forklare, hvordan man holder med. Det er det, du gør med eleverne, simpelthen det her? Ja, det gør det. De finder ud af det, eller hvad? Ja. Det plejer de, og nogen er jo er mere færme til det, og har mere håndlag end andre. Ja. Hvad med bagsiden? Nogle er mere modige og har mere lyst til det end andre. Men er det så sådan en, et eller andet mål om at få lov at få, altså få givet dem noget information omkring fisken, hvordan man genkender dem, og hvad det er, de gør og lever af? Det er både den altså oplevelsen omkring fiskeriet, og være med til at fange de fisk der. Og så er det læring omkring, hvordan forskellige fiskeredskaber virker, og fiskemetoder. Noget omkring altså noget fiskebiologi, selvfølgelig. Ja. Så selvfølgelig også det kulinariske. Ja, det sidder mere fast på skrupperne, ikke? Hvor er du til at sige? Jeg har børn i tredje klasse, der kan klare det. Ja, men jeg kan jo sagtens. Nej, men jeg har faktisk haft hende til tredje klasse med til. Sejt. Man skal hen til februar og marts, før de gyder. Så der er lang tid før, de er klar. Men der ligger der en ordentlig omgang her, ja, et eller andet. Ja, det er rundt. Og det er ikke, det er helt rundt. Men de bliver større, ikke? Dem her, dem kan man varmeryge. Det smager faktisk fint. Jeg har fundet ud af, hvis man varmeryger dem sådan lidt hårdt,
men så må man sige. Så hurtigt, kort tid? Ja, hurtigt og kort og med høj varme, så bliver de faktisk meget delikate. For hvis de ikke får varme nok, så får de ikke rigtig den der gode fiskesmag. Mm. Og det her, det er... Det er handfisk. Det er simpelthen sæddepolerne. Her er en hundfisk. Vi kan bare skære den op igennem buen. Så kan vi... Nu er I heldige, så er der to at være. Hund? Rogn? Det spiser man ikke, eller hvad? Jo, rogn smager fint. Den smager godt. Ja. Røget også, eller? Ja, eller stigt på pande. Efter folkeskolen, altså efter det, der hedder Trælreal, så var jeg der. Jeg vidste ikke, hvad jeg ville til. Du var fisket faktisk med en af dine naboer. Du er ansat af ham. Så var jeg så med i et par år, så fiskede med anden en. Så vi sejlede på en marinekutter, som lå og så sejlede op ad ned ad kysten for at holde øje med, om spanier og tyskere og nordmænd og så videre, de fiskede over eller udover. Og så når vi havde travlt med det, så fiskede vi selv. Vi havde laksegarn med fra... Ja, så lagde sammen med Bornholmer, som sørgede for, at vi fik laksegarn med. Og så da jeg kom hjem derfra, der tog jeg... Jeg kan huske, at jeg fiskede et år, og så tog jeg en HF, og så fiskede jeg et år mere, fordi jeg ikke lige vidste, hvad jeg ville på min HF. Og så... startede så på seminariet. Det har været et meget populært emne altid, altså når jeg kommer ud og fisker. Det har det virkelig. Ja. Så vi glæder os til at få jollen klar, så vi kommer ned igen og kommer ud og sejle. Ikke bare stå inde på land og se garnet og komme ind. Ja, det med at komme ud og få lov til at hale dem op selv. Prøv det. Få det hele med. Hele oplevelsen. Det er sgu vigtigt. Ja, det er da ærgerligt, at det ikke kan. Så har vi været ude og fiske sammen med Lars, og det var jo rigtig fint. Vi fik blandt andet lidt silver med hjem og to fluefisk her. Og vi fangede sådan en rigtig fin en. Lars, hvad var den nu, den hed? Panserulk. Panserulk, som skal bo her hos dem i akvariet.